Og normalt, når man byder velkommen, så starter man med at byde velkommen til den kongelige familie, og det gør vi også i dag. For det er jer børn. I dag er I konger og dronninger. Tusind tak, fordi I lægger vejen forbi her i Langvejen. I dag skal vi rigtig lege, og vi skal hygge os af børn. Undskyld, deres majestæter. Er I klar til at lege? Jeg spørger lige en gang mere. Deres majestæter. Er I klar til at lege? Sådan skal det lyde. Fantastisk. Sådan skal det være. Se, i dag skal vi prøve en forfærdelig masse ting. Og vi skal også lave forskellige, man kalder det opvisninger. Det laver vi i dag. Det er bare lige vigtigt at slå fast for mig, at det vi gør i dag, og hvis I ser nogen, der bløder i dag, så er det altså bare ketchup, vi har brugt. Er I med på det, børn? Altså, så er det fordi, vi har sminket dem, som man kalder det. Og det er ikke ligesom, når mor hun står derhjemme og sminker sig med make-over og eyeliner og Nej, det er sådan noget ketchup, vi bruger, så vi kan vise nogle forskellige skader. Så det er det, vi gør i dag. Så I skal hygge jer i dag, og I skal rundt og rode med en masse. I kan se, der står politifolk deroppe. De har en hund med. Jeg tror lige, hvis jeg var jer, så vil jeg nok lige spørge politimanden først, inden jeg klapper hunden. For det er jo en politihund, og den bruger man til at fange forbrydere med. Og der er også ambulance, I kan komme ind og se. Vi har også et bamsehospital, så kan I se, at forsvaret er deroppe med 2 kæmpe store biler. Den ene hedder et piranha, og det er det samme som en piratfisk. Den spiser jeg ikke, men det må godt komme ind og kigge. Den anden, det er en igel, og det er en ørn. Store vinger, bevæger sig majestætisk. Og senere i dag, så skal vi vise jer, hvad de her militærpolitifolk og de her sanitetsfolk, som det hedder. Sanitetsfolk er sådan, kan man sige, det samme som ambulancefolk. Altså folk, der kan redde menneskeliv. Det er det samme med sanitetsfolkene. Vi har også politiet her, vi har brandvæsenet her. Vi har Pondus, som står herovre, så hvis I ikke har fået en gave Pondus endnu, så skal I nok nå at hygge med det. Jeg skal også lige sige nogle praktiske oplysninger. Området her, og det gælder ikke jer, deres majestæter. Vi ved jo godt, at konger og dronninger ikke længere ryger. Men deres tjenestefolk, mor og far. Langvangen er røgfrit område, så skal man ryge, så foregår det altså udenfor. Og når det er sagt, så ligger toiletterne over bagved, hvis man skal bruge dem. Og så har vi caféen her, og så skal jeg lige komme med en praktisk ting. Hvis nu det skulle blive nødvendigt af en eller anden grund at evakuere området, og jeg råber evakuering, så kommer I herhen. Det er tilfælderne. Så hvis jeg råber evakuering, hvor går jeg så hen? Herhen, præcis. Nu rykker jeg lige ind til siden, fordi vi har også nogle biler, der er i vagt, så I går lige ind til siden her. Vi har biler, der er i vagt. Det kan også være ambulance, så de kan risikere at skrive døde løbet af dagen. Så kan der også skrive ikke. Er der andre end mig, der har sådan en lille tone for ørerne? Det var da helt vildt. Nå, men her kom en af vores brandbiler, og foran den kom der en politimotorcykel, en militær politimotorcykel, for at hjælpe med vejen. Det gør man faktisk nogle gange. Så har man politiet til at køre foran. Det kan også være militærpolitiet, for at simpelthen hjælpe med at rydde vejen, så man kommer hurtigt frem. Nå, hvis i løbet af dagen, at vi er nødt til at køre på en udrykning, og I ser folk gå ind i ambulancer eller en brandbil, og de begynder at tænde hornet væk, så hjælper I lige hinanden, og det er de voksne. I hjælper lige med at få børnene væk, og jeg selv, så de kan komme på opgave, og så kommer de så hurtigt tilbage, som overhovedet muligt. Jeg tænker, det er sådan umiddelbart af de praktiske ting. I dag kan I prøve vores bamsehospital heroppe. Der er læger og sygeplejersker, det vil lære jer, hvordan man kan ordne et bamse, hvis man bliver syg. Så må I altså hjælpe deres majestæter. I må hjælpe børnene, eller I må hjælpe bamsen med at blive rask igen. Senere i dag laver vi også en lille opvisning om bag med sådan noget, vi kalder for frigørelse. Det er ved et trafikuheld, hvordan man gør det, og jeg skal nok guide jer igennem, og jeg skal nok hjælpe jer med at komme lidt op. Nu løber Patrick. Det er lige usædvanligt sygt at se ham løbe. Det er faktisk at være vidne til nu, det er et helt særligt øjeblik, at vi har set Patrick løbe. Det har jeg ikke oplevet siden slaget på Reden, han har sagt. Det er længe siden. Rigtig længe siden. Jeg skal lige se, hvor du har bilen ind og holde herinde, Patrick, og han sender den tilbage igen. Der er en masse ting, vi også kan prøve i dag. Inden det, så går der også en fotograf rundt og tager billeder i dag. Og de her billeder bliver lagt op på en hjemmeside, hvor man går ind og kigger på, hvad det skifter foto.
Omvendt foto skifter punktum. Nej. Nej. Bip, bip, bip. Børn, hvor mange af jer var med sidste år op med hånden? Okay. Kan I huske en eller anden, der hed Frank Fedtøre? Det kan jeg godt. Nej, Frank Fedtøre. Ja, du er nu ikke for fanden, Frank Fedtøre. Du er pænt irriterende, det du har det. Nej, der kan til at belade dig. Er det det? Afsted med dig. Afsted med dig, Frank Fedtøre. Kom afsted med dig. Og her står konger og dronninger, og så kommer du og blander dig. Føj, siger jeg bare. Føj. Puh. Afsted med dig. Nå, unger. Det her er nok kaldet på, at om et øjeblik sker der noget. Jeg kender Frank Fedtøre godt nok til, at nu laver han ballade. Han laver så meget ballade, så han går ind med at komme i Folketinget. En skidt fyr er han. Så nu bliver vi hængende her. For det der sker nu, og det er kun fordi jeg ved det, helt tilfældigt ved jeg, at Frank Fedtøre nu laver noget ballade. Så om et øjeblik så får vi desværre et lille biluheld. Men husk, det er kun noget, vi leger. Det er heldigvis kun noget, vi leger. Så når han gør det, så vil der være et menneske herude, som ringer 112. Hvad ringer man til, når man har brug for ambulance og hjælp? Hvad ringer vi? Ja? Må jeg høre dig højt? Hvad ringer man til? 112. Det kan vi gøre endnu bedre. Hvad ringer vi til? 112. Sådan, unger. Sådan. Det er lige præcis det, vi gør. Så ringer vi 112, for så får vi fat i alarmcentralen. Og de vil så spørge, hvad har I brug for? Hvad skal vi hjælpe? Og hvordan er vi ledes? Kan I høre, hvad der begynder nu? Det der er sket nu, der er en, der har ringet hvad? 112 lige præcis. Så nu løber brandfolkene ned til brandbilen, så nu skal I lige passe på hernede. I skal lige passe på, fordi det er ikke en masse, der har lige gået kørekort. Men nu løber de altså på brandstationen. Den er vi så rykket herude nu, som I måske kan se nu. Så hopper de i deres brandtøj, redningstøj. Det hopper de op i nu, og I trækker godt ind til siden her. Også med barnvogn op. Og ham der, han er indsatsleder. Han kan slet ikke lide mig. Allerførst så kører vores indsatsleder. Han skal ud på stedet, så skal han vurdere, hvad der er brug for. Hvad skal vi gøre? Han kan sige, ligesom i skolen. Han er sådan en overskolelærer. Hvad har vi brug for hjælp her? Det kører han ud og kigger på her, og nu tager vi op og kigger lige om lidt. Men nu ser vi brandfolkene nede på brandstationen. Den er vi så sat udenfor i dag. Og de får nu ud, hvor de skal køre hen. Det de også får ud, ja, hvad skal de køre til? Er det en ildebrand? Nej. Det er trafikuheld. Så vil de forberede sig noget. Skal I følge med det? Og så kan man nu forberede sig lidt på, hvad det handler om. Så nu sender vi lige brandbilerne afsted. Afsted det går med dem, og hold jer for ørerne, hvis du begynder at tude og blinke her. Sådan. Så er de på vej afsted til ulykken. Vi er med mig ud til ulykken. Ved I det? Ved I hvad? Så går I op her, og så kommer der sådan noget, det helt sådan plastikstræmme. Så stopper I derop, så kommer I op med et højtalerlæg op til, og så skal vi tjekke, hvad der sker. Her har vi jo så bilen, der er kørt galt. Inde i den, nu skal jeg lige se, de er 2 mand, der har været ude at køre. Og de har været i Tyskland for at købe billig smør. Meget, meget billig smør i Tyskland. Men så på vej hjem, ja, så har de altså fedtet rundt i det her smør. De har tændt for varmeapparat, og det hele løb ud på gulvet i den her bil. Og nu er de altså fedtet rundt, og nu er de kører. Og nu er de simpelthen kørt galt i en lille bil. Det første, der kommer frem nu, det er ambulancen. Husk, vi ringede. Hvad ringede vi? Præcis, 112. Så nu kommer ambulancen frem. Det er de første, der lander her. Sådan en ambulance er der rigtig mange af jer, der kender. Og jeg vil sige til jer, at i dag stiller vi ambulancen, så kan I gå ind og kigge i den bagefter. I skal spørge paramedicinerne, sygeplejerskerne og behandlerne om, hvad kan sådan en bil? Så kan I se om lidt. Så her kommer sygeplejersken ud og lægge mærke til, men prøver på faktisk at tage det stille og roligt. For det værste, man kan gøre et sted, hvor folk er kommet til skade, det er panikke. Nej. Chaufføren her har været Frank Fedtøre. Han har selvfølgelig en bajer i hånden, den kæmpe idiot. Nej, der kom Frank Fedtøre, han har kørt bilen, han blev ødelagt.
Og nu kommer vores indsatsleder af politi. Læg mærke til i mellemtiden, vores ambulancefolk kigger lige på det og siger, hvad har du lavet, Frank Fedtøver? Din kæmpe nørd, mand. Du er en kæmpe klarpæt, at du også grim. Og du lugter. Hvad med at prøve med et bad, Frank Fedtøver? Der er ikke noget at sige til, at man kalder dig Fedtøver. Dit hår er så fedtet, som man fandme kunne koge pomfritter i det. Nå, det er vores indsatsleder der, og det er ham, der skal styre indsatsen. Nej. Indsatsleder, jeg advarer bare, nu kommer Frank Fedtøver. Han er ikke den skarpeste kniv. Og når jeg tager det i mig igen. Jeg tager det i mig igen. Frank Fedtøver her, han synes, at han skal blande sig sådan en indsats her. Og nu skal jeg sige til jer, at det kræver noget hjælp. Vi kan ikke have sådan en mand, der forstyrrer indsatsen. Men det kan jo ske. Og for lige at blive den alvorlige boldgade, hvis vi har ulykker rundt omkring, kan det ske, der kommer nogle, nu ser de ud, nogle tosser, og prøver på at blande sig i det. Det er rigtig uheldigt. Ja, det er min vand. Det hedder vand. Det kan man drikke. Ja, tillykke med det. Det vil i så fald være første gang, du prøver at drikke vand. Nu har indsatslederen altså tilkaldt politiet. Han gider ikke det her. Han gider ikke det her med ham mere. Så nu kommer politiet altså kørende frem. De gider ikke sådan en idiot som ham der, Frank Fedtøver. Han skal pacificeres. Det betyder, han skal altså holde sig i ro. Vi gider ikke Frank Fedtøver. Hvad så, Frank? Nu er du på den. Prøv lige at se, hvem der kommer der. Bla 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 bla. Ja, det kan du ikke klare, ja. Ja, det er sjovt dig. Ja, du skal ikke komme hen til mig. Kan I ikke tage ham der Torsten der? Han er sindssyg. Han er sindssyg. Stille og roligt fører ham væk. Det her, det handler om ikke at eskalere en situation. Det handler om at deeskalere. Men det siger, at de har hundene med. Hvad tror I, der sker med Frank Fedtøver, hvis de slipper hundene løs? Ja, de bider Frank Fedtøver, det kan jeg love jer for. Så alene det, de står med hundene her, det gør jo, at vi tænker os om mere end én gang. For det har man ikke lyst til. Sådan en bid på sådan en chefhund der, eller to, det gider man ikke, så får man huller i armen. Det er ikke så godt. Alt imens det her foregår, så arbejder falkfolkene videre, ambulancefolkene videre med Noah inde i bilen. Det gør de alle muligt. Nu får vi ham på. Nu skal han puste. Nu skal vi se, om Frank har drukket alkohol. Ja. Kom så, Frank, så puster du. Han har drukket så meget, så selv apparatet smelter. Han har en alkohol. Hvad lyder den på? Næsten en. Det er jo alt for meget. Så det vil han nu blive anholdt for. Så det der sker nu er han jo sådan lidt. Klokken er 10:18, du er anholdt for at vide, bam, sådan er det. Så ryger han på stationen, så tilkalder man en læge, så skal der tages en blodprøve, som vil vise mig, at alkohol har blodet, og så vil han ryge i retten, og så får han frakendt kørekort, hvis han har et. Så det er det, der sker der. Alt imens, så vil jeg se i gang med herovre og behandle Noah. Hvordan er situationen for Noah derinde? Hans Gud. Vi mangler brandvæsenet, ambulancefolkene vurderer, at vi skal have Noah ud af bilen, men de kan ikke tage Noah ud, fordi hans tilstand er så ringe, så vi skal klippe bilen i stykker. Så det I skal se nu er vi tilkaldt brandvæsenet. Vi skal have klippet bilen i stykker for at få ham ud. Det her børn må I ikke gøre derhjemme. I må ikke gå hen til mor og fars bil og klippe bilen. Far bliver lettere ophidset, kunne jeg forestille mig. Så det må I ikke gøre. Men nu tilkalder vi dem. Men se, Frank Fedtøver putte ind i bilen nu. Nu kører han på politigården. Og derfra tilkalder man læge. Han skal altså afgive en blodprøve, fordi så holder det i retten bagefter meget han drukket. Det er ikke nok med sådan et ekonometer. Det taler ikke præcis nok i retten ved af, at der er blodprøve løbet. Så nu kommer brænderingsførelsen og kører ham ud bagfra. Jeg skal også lige sige til jer, at det grunden til, at vi ikke slap hundene fri før, det er fordi, hvad nu hvis der løber forkert af os? Der er ikke nogen af deres majestæter, der har drukket for ham. Så vi kan ikke have hundene løbet forkert. Så her kommer Frank og redningskøretøjerne frem nu, og vores indsatsleder har i samarbejde med vores oversigt opmærksomhed. I kan vise, har vi en dammsedukke over, så han tager en lille fotograf på den Noah inde i bilen. Nu tager vores indsatsleder kontakt til holdlederne, og de her brandfolk, der kommer og siger, hvad er det, vi gerne vil have lavet, hvad er det, vi gerne vil have gjort, hvad er det, vi gør for at få ham ud. Så nu får han besked på det, og det er det, vi skal have gjort. Jeg skal også sige, en af politiets opgaver her kunne også være at sikre en ambulancevej for ambulancefører til sygehuset. Det kunne jo være, hvis det var et trafikeret sted. Det kunne jo også være, at ambulancefører allerede nu sagde, ja, vi skal klippe Noah fri af bilen, men han er så dårlig, så han skal flyve til et hospital. Så vil politiet også komme ud og finde et sted, hvor helikopteren kan lande her i nærheden og få ham væk derfra. Så det er også en af politiets opgaver.
Så er der også en anden opgave på politiet. Det er at afhøre folk, hvad skete der omkring det her. Vi ved allerede nu, at Frank Friedø, han var påvirket. Påvirket, det vil sige, at han har drukket nogle bajer og kørt bil. Det må man ikke. Det er meget galt. Så det er også en af deres opgaver. Nu er brandfolkene kommet frem. Nu sidder de så plastik op. I kan se det igennem bilen her. Og det er for at beskytte noget, der sidder inde i bilen. Værktøjet, vi skal gribe med, det ligger på den lille gule sædel her, eller den lille gule plastikstykke her, det vender jeg tilbage til. Og nu sætter de kiler ind under bilen. Grunden til, at de gør det er at få bilen til at stå fuldstændig sikker. Nu kiler det bilen op, så står den ikke og vipper på dækkene. Den står ikke og vipper i kæderne eller noget. Nu kommer bilen til at stå fuldstændig sikkert derinde, så den ikke kan bevæge sig. Det er vigtigt. Så står der en brandmand, kvinde, med en slange herover. Den der bil er benzin. Hvis benzinen løber ud, skal hun være klar til at sprøjte med det samme. Så det er en beskyttelse af den, der sidder inde i bilen, men det er også en beskyttelse af brandfolkene. Derfor står hun klar ud. Og det her må I ikke gøre bare. Prøv at høre, hvad der sker nu. Kan I høre det? Ja, de pifter det. Ja. Nu punkterer vi bilen. Og det kan I prøve ned på. Nej, det kan I ikke. Nej, det kan I ikke. Undskyld. Nej, det kan I ikke. Men se, vi har sat kilerne ind under. Nu lukker de luften ud af dækkene. Så nu synker bilen, hvis vi skal forestille, nu lukker luften, så synker bilen ned og lander på de her kiler, og så står den fuldstændig fast bilen nu, ikke? Så står den sikkert, så det er det, de gør nu. Nu skal jeg lige se, hvad er det, vi klipper? Vi spørger vores hold ned herovre. Hvad for noget klip vi laver? De vil klippe begge døre. Nu skal I se, nu sidder de sådan et værktøj her. Og den der skal man ikke få fingrene klemme i. Jeg skal sige til jer børn, at når vi er færdige her, så kan I selv lov til at klippe en bil, ligesom her. Som den har herovre, den I prøve at klippe i en bil. Altså, så er lov til at klippe en bil lidt i stykker. Så nu sidder de sådan spreder den her foran her. Den smider det hele fra hinanden. Og nu skal I se, nu får den lige til at gå til siden lidt. Prøv lige at se der. Sådan der. Så har man klippet forskeren, så døren kommer fri. Så er det altså nemmere at få den op. Så jeg fortsætter lige bare med det. Det her er altså værktøj, som virkelig klipper. Det er også derfor, at værktøjet arbejder langsomt. Der er nogen, der tænker, at det arbejder hurtigt, men det må det overhovedet ikke. Den bil, der er på dag, den er jo deform. Det vil sige, der kan være spændinger i den. Så udløser den her spænding så hurtigt, så ruller den metaldel til højre og venstre. Så derfor klipper man lidt langsomt i det. Nu smadrer de også ruden. Er det ikke dejligt? Vi pifter en bil, vi klipper døren af, vi smadrer vinduerne. Hvor er det en dejlig dag på kontoret. Ja, det er en skøn dag. Vi smadrer ruden, fordi vi skal kunne komme ind. Men læg mærke til det, at vi smadrer ruden. Ligger man sådan noget plastik op, som lever selvfølgelig ikke får glasskår på sig. Og det er for at få plads til værktøjet lidt, så nu hiver de lige skærmen af. Jeg skal sige, den der bil, var det ikke den, jeg kom i morges? Nå. Så derfor klipper vi den fri nu her og trækker skærmen af, og hele tiden beskytter vi. Og lige nu sidder der også en inde i bilen, og sammen med Nora, der har man sendt en brandmand ind i bilen. Det kan jo være, at man skal tale med Nora. Nora er nok bange, fordi at sidde i sådan en bil, der får ulykket, det er jo ikke en normal situation. Han er både bange og ked af det og vred. Og hvis han har lånt bilen af mor og far, så føler han også skyld og alt muligt andet. Så der sidder en inde og taler med Nora, og så får I ro på. Han kan jo selvfølgelig også hjælpe med at give Nora noget medicin, noget smertestillende, eller bare holde i hånden. Bare være der for hinanden. Og derfor sidder han inde og passer godt på, at der ikke sker noget med Nora, er med til at hjælpe og beskytte ham med glasskår og alt det flyvende her. Så nu kommer døren altså af. De har simpelthen ikke kunne åbne den, så nu åbner vi den modsat. Så nu river vi døren af på den her måde, så får vi altså adgang ind til det. Af med hængslerne, klip døren af, ind med sprederværktøjet her igen. Nu skal jeg lige se om, hvis vi kan rykke lidt til siden her, så kan folk se noget. Sådan der. Så går jeg rykker lige lidt væk, for jeg har jo ikke hjælp og sådan noget på, hvis ting kommer flyvende derfra. Sådan. Kan I se det? Kan I se, hvordan bilen bliver vredet fra hinanden? Sådan noget som det her, det tager tid. Og jeg vil sige til de majestæter, konger og dronninger, forældre, vil sige til jer, at det er derfor, at det nogle gange er lukket på hovedvejene, på motorvejene, for sådan en indsats her tager tid. Og på motorveje oplever vi desværre, at folk kommer kørende alt for hurtigt hen. Og det er vores ansvar at passe på vores brandfolk, så derfor kan vi godt finde på at blokere motorvejen med en brandbil, for at skabe os et sikkert arbejdsområde. Det tror jeg, I har forståelse for, at det er nødvendigt. Så vi blokerer simpelthen nogle gange motorvejen, så vi har et sikkert område, hvor for folk, der blæser forbi
med 80 km i timen her, og øvrigt med mobilkamera ud af vinduet. Det har vi ingen interesse i. Det er alt for farligt. Så nogle gange så sikrer vi lige arbejdsområdet på den måde også. Nå, så fik vi smadret den anden ude også, sådan vi kommer til at klippe. Nu klipper vi det, man kalder for B-stolpen. Og nu skal I se. Sådan en bil her består af det, man kalder forskellige stolper. Det her, det er A-stolpen, det er den der. Så har vi B-stolpen, det er der. Og så har vi C-stolpen, det er om bagved. Det er den måde, vi styrer det på, siger. Nu skal I klippe B-stolpen, og det skal de her, fordi man har vurderet, at den bedste måde for nu at ud på, det er simpelthen ved at fjerne de 2 døre. Det vil give bedst arbejdsmuligheder, og jeg tror også, de klipper B-stolpen over. Og som sagt, det her værktøj kan I få lov til at prøve senere. I skal nok have lidt hjælp af jeres tjener, jeres tyne, fordi det er lidt tungt det her. Så de konger, de dronninger, sig til mor og far, de skal hjælpe jer med at holde det her, når I skal prøve det lidt senere. Sådan, så får vi åbnet døren her. Nu kan I se, nu får vi gode adgangsforhold den til. Sprederen på igen, det her det er et sprederværktøj. Sprederen på igen og træk det ud, stille og roligt ud. Jeg skal sige, at i dag har man en udfordring som brandredningsmand ved elbiler. For i elbiler skal man tænke sig om, hvor man klipper. Der går jo højspændingskabler ind i elbiler. Så hvis man sætter den her klo i, og der går så et kabel der, så slår man noget af en lysbue. Så det er rigtig vigtigt i vores uddannelse af brandfolk, at de lærer, hvor kan man slå hovedafbryderen hen på sådan en bil her, inden man klipper i den. Det er jo de vilkår, der er efterhånden, som udviklingen sker med biler. Men elbiler giver en vis form for udfordring, fordi der går kabler i, og nogle af dem, der ligger de inde i kadang midt ned igennem, og i andre biler går de helt ude i kanten herude. Så der skal man ligesom vide, hvor man klipper hen. Så det er blevet mere komplekst at være brandmand nu om dagen, må man sige. Vi får fjernet en af de ting, der er irriterende, kan I se, og det gælder hver gang man er afsted. Det er alle de små ledninger, der går ind til ledninger, til døre, til ørelys, til alt muligt andet. Sikkerhedsseler skal skæres fri for at få dem ud. Og det er derfor sådan en indsats som det her. Det tager lidt tid. Nu kan I se. Nu tror jeg, de har fået klippeværktøjet. Jeg skal lige se en gang. Kan I holde den der, drenge, så vi kan se det? Vi så rykker lidt til side. Kom. Kan I se, at værktøjet hænger der? Nu er det en klo, ligesom en negleklipper, ligesom en saks. Og nu klipper den B-stolpen. Værsgo at fortsætte. Nu klipper den simpelthen B-stolpen, og så kan man jo fjerne den. Man kan faktisk, hvis den til skadekommende har meget alvorlige skader, så kan man fjerne hele bilen. Sådan, så man kun sidder faktisk på sædet til sidst. Man kan simpelthen, i mange tilfælde vælger man at skære taget af, fordi så kan man komme ned med en borger, og så kan man nemt få folk ud. Og så fjerner man simpelthen taget og tipper det hen over motorhjelmen. Det giver en god adgangsvej for redningspersonale at kæmpe den vej ud, og det er en god måde for den til skadekommende at komme ud på, at man kan trække den ud på den måde. Men for at I nu skulle kunne se noget, så vælger vi altså at klippe det over i siden her. Alt imens det her sker, og det tager tid. Så tænker man, hvad med stakkels Noah, der sidder inde i bilen, han bliver dårligere og dårligere. Nej, for der sidder en, der behandler ham derinde. Vi har enten en sygeplejerske, der kommer frem. Vi kan også kalde en læge frem. Så har vi vores behandler, vores paramediciner. De vil jo behandle samtidig med. I det her tilfælde vil man også fra ambulancens side allerede tage kontakt til hospitaler. Så inde på hospitalet er de ved at gå klar til at modtage Noah. Og det er uanset om han kommer med ambulance eller med helikopter. Så er han altså klar. De er klar på hospitalet. De kender hans tilstand. Vi ved, hvad hans hvor iltet hans blod er. Vi kender hans hjerterytme. Alt det der har man sendt ind til hospitalet, så de er klar til at tage imod ham. Der sidder Noah med hans bamse i hånden. Han har en lille bamse med. Det var godt for Noah. Så tager vi ham hen, og så kan vi få Noah ud herfra og få ham ud at køre. Læg mærke til, hun står stadigvæk med slangen herovre, vores brandmand kvinde. Stadig en slange herovre. Der kan jo løbe brændstof ud, og vi er nødt til at passe på, at der ikke sker noget som helst. Hun er klar til at reagere. Jeg vil også sige, hvis det her var på asfaltvej, så vil vi også sende en af brandfolkene rundt med en kost. Og det kan lyde åndssvagt, men vi sender en mand rundt med en kost, og det er for at få et glasskår væk. Vi vil ikke have, at folk kommer til skade i det her glasskår, og metalstumper og ting og sager. Så nu kommer ind om lidt, så pas på, der er glasskår, og når I kommer ind om lidt og rører ved bilen, så husk, de der kanter er sindssygt skarpe. Så pas på at sætte ingen skubben, ingen massen. Vi gør det stille og roligt. Nu er I jo konger og dronninger, så med værdighed, ikke sandt? Med værdighed, når vi skal ind. Sådan, nu får vi lagt
Nu får vi lagt Nora ind i ambulancen, og så kan vi køre ham til hospitalet, eller til det sted, hvor en helikopter holder. Og der vil politiet allerede nu, der er en, der har tabt sin brandhjelm. Undskyld, deres kongelige høj hastighed. Værsgo. Det var godt. Så vil man altså, politiet allerede derude nu have gjort klar til at modtage en helikopter. Den er formentlig allerede kommet. Der er de gule helikopter har vi jo i Ringsted, og vi har det heroppe i Nordjylland, så der er kort flyvetid hertil, cirka 12 minutter. Det kunne også være en af de store redningshelikopter fra eskadrille 722, det er Merlin 101. De er udstationeret i Aalborg, der står en i Roskilde, og så står der en i det sønderjyske, og så om sommeren også en over på Bornholm. Og de vil kunne være fremme her i løbet af, ja, hvis den skal flyve op for det nordjyske 8-10 minutter. Det går pænt hurtigt med sådan en stor redningshelikopter. Så får vi Nora ind her, og så får vi ham kørt på hospitalet, og vi ønsker en god tur. Kan I vinke til Nora? Kan I vinke til Nora og ønsker en god tur til ambulancefolkene? Så ønsker vi ham god tur. God tur med jer, og så kører de afsted med ham. Og til brandfolkene, og herover, jeg går ud fra, at Frank Fedtøre, han sidder i tugthus lige nu. Det håber, kom herop til mig, brandfolk. Kom herop til mig. Nu kører vi Nora afsted, stille og roligt på hospitalet, og jeg kan love jer for, han har det fremragende. Det kan jeg love. Og husk nu, alt det jeg har set nu, er bare noget vi leger, fordi vi gerne vil vise jer det. Og om lidt, så skal I rundt og prøve. I kan sprøjte med vand hernede. I kan klippe i en bil her. Der er Bamsehospitalet herovre. Forsvaret holder med deres kæmpe store køretøjer herovre. Derovre, der holder der en ambulance. Den er fra 1977. Og det er den første bil med automatgear i ambulancer i Danmark. Den holder derovre, og den kan I også komme ind og kigge i. Og politiet holder lige herovre bagved og vil meget gerne tale med jer om alle de opgaver har, og alt det de løser. De står også herovre bagved. Så nu triller ambulancen afsted. Nu vink til Jette. Nu kører hun afsted i ambulancen ind på hospitalet. Alt er godt, alt er fint, og her står brandfolkene. Nu skal de se, hvad de gør for deres majestater. De bukker og de nejer, og I klapper. Sådan det, unger. Ved I hvad? Nu må I stille og roligt gerne bryde snoren her og tage rundt og opleve her. Så skal jeg nok råbe rigtig højt, når vi går videre med det næste. Rigtig god fornøjelse, de konger og de dronninger. Nu skal I høre, børn. Nu skal I og voksne, nu skal I opleve en situation, som man godt kunne forestille sig, at militærpolitiet skal løse. Som I jo nok ved, så er der lidt uroligheder i Europa, med noget i Ukraine og så videre. Der er lidt uroligheder, og det er sådan, at dansk forsvar skal sende en masse folk til et land, der hedder Letland, ikke så langt herfra. Og de skal altså ned og arbejde. Nu flytter vi lige brandbilen her, sådan så vi er sikre på, at vi kan komme rundt om lidt. En af de ting, der sker, det der sker lige, as we speak, altså mens jeg taler nærmest, det er, at man skal have 1000 danske soldater til Letland. Og der skal de ned, og dem skal man passe godt på. Og det er sådan, at militærpolitiet, de står herovre. En af deres opgaver, det er at sørge for at udføre politimæssige opgaver. Ligesom politiet over bag det herovre, så udfører de bare i militære områder. Det kan være eskorte. Og til jer forældre, eksempelvis nu, hvor vi nogle gange bruger danske havne, der modtager militært udstyr,
Vi taler om Esbjerg, Aalborg, Køge, Aarhus har været militære havne. Der er det altså politiet, der sørger for, militærpolitiet, der sørger for at passe på objekterne og havneområderne i samarbejde med andre myndigheder. Men de tager sig for eksempel af at beskytte sensitive våben, for at sige det på den måde. Det er de bestand mulige kompetencer omkring. Så det er noget af det, vi ved. Men lige nu, mine damer og herrer, det er mig en stor glæde at tage imod landets forsvarsminister, Troels Olex. Velkommen til, herr minister. Det er mig en stor glæde at møde dem. Og det er mig en stor glæde, at I nu skal se, hvad vi har udstationeret herude i Letland af folk og så videre. Og som du kan se, så er vi godt bevogtet af militærpolitiet omkring os og så videre. Men altså, jeg kan ikke garantere, at det kan ske i landet. Altså, ting kan jo ske, altså. Vi er jo et land, hvor der er uroligheder, herr minister, hvor vi kan forstå, at der kan ske en eller anden mærkelig. Hvad siger I? Hvad sker der? Hvem er bagved? Hvem? Åh nej! Vi er for en fælde! Åh nej! Åh nej! Vi passer på ham! Vi passer på ham! Han har ramt ham! Han har ramt ham! Han har ramt ham! Åh nej! Han har ramt ham! Se, nu passer de på ham! Militærpolitiet, han passer på ham! Han er altså blevet ramt herovre i landet! Ministeren er faldet om! Der er altså sket i landet! Og samtidig, så står de og passer på fremfører. Skal jeg lige give ham et par? Eller nej, det må man ikke få nogen. Men nu pacificerer om de giver simpelthen håndjern på. Og hvad siger vores mænd herovre? Er der brug for hjælp her? Der er brug for hjælp her. Vi skal bede sanitetstopperne om at trække ind. Vi skal bede sanitetstopperne om at trække ind. Og I er nødt til at fjerne fangen. I er nødt til at trække ham væk. Ellers er der ikke plads til at komme rundt. Der er ikke plads til nu. I må simpelthen trække ham væk. Sådan er det. Træk ham væk. For ham skal vi have pacificeret. Træk ham væk. Så skal vi ambulancen rundt her. Det her er en ambulance. Alt det her sker, mens han faktisk får førstehjælp. Det kan være, at han noget. Vi får den her ambulance rundt til men det leger vi, og den der vogn kan tåle, at der bliver skudt efter den, fordi den har sådan noget panser på, meget tyk metal, som gør, at hvis der bliver skudt på den, så sker der ikke så meget ved det. Ned med bagsmækken her, og nu går det lidt langsomt, og vi tænker, det skal gøre. Men det er jo fordi, vi kan ikke vide, om Frank Fedtøre har nogle brødre, nogle venner, som også vælger os noget ondt. Så derfor kommer de ud her, sætter sig ned, skjuler sig lidt, gør kroppen så lille som muligt. Det er derfor, jeg ikke er ved militærpolitiet. Jeg kan simpelthen gøre min krop mindre. Jeg er bare tyk. Sådan er det. Så kommer sanitetsfolkene frem. På ryggen her har de alverdens førstehjælpsudstyr, så de kan hjælpe ham. Nu skal de kigge til ham. Ministeren ligger hernede. De undersøger ham. Har han skader? Ud af det, de kan se. De vil skære i tøjet for at se det. Så nu, bare det må I heller ikke gøre derhjemme. I må ikke skære jeres tøj, eller klippe jeres tøj. Det gør vi lige her. Men nu skærer de tøj om, også hans bukser. Det var så ikke noget, han havde. Det er så hans egen. Nå, ej, for det her. Men her klipper man det op. Det her gør man også i forbindelse med trafikuheld hjemme, eller stående. Man fjerner tøjet. Det gør man, fordi så kan man bedre se, hvilke skader man har. Så man klipper tøjet væk. Men hvorfor tager man ikke bare tøjet af folk? Men det gør man ikke, fordi det er med at det knapper og bælter og sådan noget, alt for lang tid. Så derfor skærer man tøjet væk, så skal man se, hvad skader det er, man har, og gøre noget med det. Så pakker jeg sådan en tæpper her. De her tæpper suger blod. Man ved jo, at det skudskader kan det bløde rigtig meget. Så derfor pakker man ind i tæpper her, som kan absorbere blod og den slags ting, og øger også samtidig i varme. Så er vi klar til at løfte ham ind. Og det er selvfølgelig svært. Der er 4 mand til at gøre det her. Og så skal jeg løfte ham op på døren. På kommando. Det vil sige, at jeg tæller til, at nu løfter vi ham op. Og så er han klar. Op på døren. Så vidt man nu kan gøre det. Under andre omstændigheder, hvis der er fred. Vi vil nok bruge mere tid. Men vi er bare i et farligt område nu. Vi har jo fået fedt øl, der kom ind. Der kunne der ligge og skidskutter på tøjene. Der. Eller andet. Så vi er et farligt område, og derfor skal det handles lidt hurtigere, end hvis det var sådan, at man var i helt almindelige omstændigheder. Så her er man nødt til at reagere en lille smule hurtigere, og få vedkommende ind og ambulancen til hurtigt til ud. Læg mærke til, at oppe i den rampe her, det er en risiko. Så der er lavet en sviske herovre, vi kan lægge døren op på, så han kommer sikkert ind. Det er altid, at man falde derinde af. Lige nu, MP'erne, måske tilkaldt forstærkninger, vi står for at sikre området her, så man kan arbejde med forholdsvis bedre ved.
sikkert, hvis om jeg skulle gå til. Nu ved vi har fået pacificeret. Frank Fenø er pacificeret. Det betyder, at han var fanget. Og nu er de stået på et sted hen, hvor Frank Fenø ikke kan gøre noget som helst. Og det er faktisk rigtig godt. Ind i ambulancen her, for det er sådan en ambulance. Den er bare mega stor. Og med mega meget udstyr. Og mega tung. Og nu kan ambulancen køre afsted. Hvis det nu var et Letland tilbage til basen. Og igen, der vil man så regulere en helikopter. Og så kan man flyve ministeren ind på et hospital eller hjem igen. Så smækker man døren. Nu er det lukket. Nu er der ikke nogen, der kan komme derind. Nu kan de køre sikkert derfra igen. Og ved I hvad, børn? Det er den her, I kan få lov til at køre en tur i lidt senere i dag, hvis jeg har lyst til det. Nu har jeg set militærpolitiet og sanitetstropperne. Skal de så give mit brave lige fra mine damer her? Ja, for vores beskyttelse. Superfint. Vi ved, alle de her ting, hvor I kan sprøjte med vand og klippe biler og prøve en pulverslukker og komme ind i ambulancen og bamsehospital og politiet, der ligger derovre og alt det andet. De er stadigvæk åbne. Så ud af lege for pokker. Ud af lege for pokkerne. Afsted med jer. Sådan. Kan I se den? Vis mig. Hvor? Der er den! Der kan I se den! Merlin 101. 15 tons, 600 kilo, der holder sig luften i hjælp af et rotorblad. Et rotorblad, som er opvarmet. Vi vinker til den. Vi vinker til den. Vink. De har sygerne åbent. De er der, man kan hejse på op. Der kommer den. Det skal blive 722 med IH-121 med en helikopter. 3 store motorer, hver på 2.250 hestekræfter. Tager de turen rundt her. Er det ikke fantastisk syn over det her? Han tager turen op, så vi kan se, hvordan den ligger ned. Så kommer den rundt her. Det er jo helt vildt det her. Det her er utroligt, man får det. Nu skal de hjem på weekend lige om lidt. For så har de været på arbejde i 4 dage, dem der sidder ombord. De flyver på missioner gennemsnitligt 1-2 gange i døgnet. De her helikopter på skarpe missioner så ofte. Nu tager de turen rundt her. Det er fantastisk. Tænk sig at lave en flyvemaskine, en helikopter som den her, der flyver rundt, kan ligge så stabilt. Det kan den her, når den lander, trykker den med 25 tons. Det er derfor, man ikke bare kan lande den her, så den ting er flyve væk af pommeren til. Men hvis der er god plads til en flyvebane, kan den selvfølgelig godt lande der. Det her, det er 1000 fod, det er 300 meter højere. Der er i hvert fald ikke flyvet på kroppen, det skal vi lige med flyve. De siger, I skal vinde endnu højere. Vink! Husk, de er nødt til at være menneskeliv. Det er den, der tyder, når det virkelig går ondt, og det virkelig er svært, så er de bare klar til at flyve på et hospital. Uanset når de er hen, så kommer de og henter folk, og de flyver til hospital. Og det er uanset om det er juleaften, om det er nytårsaften, om det er hverdagsaften, om det stiger, om det havner, og det regner, så er de der gutter bare klar til at komme og hjælpe, og de vil hjælpe på jer og alle mulige andre. De folk deroppe, de vil gøre en forskel, ligesom brandfolkene, ligesom ambulancefolk, ligesom alle vores læger og så videre. De der, de er med til at gøre en kæmpe forskel. Jeg synes, I skal klappe af dem, så de kan høre det. Kan I give mit bravende bifald, mine damer og herrer? Sådan, mine konger og dronninger. Sådan skal det lyde. Hvor er det fedt?
Og så lukker de døren, og så siger de 1000 tak, fordi de må kigge forbi. Og så ønsker vi dem god tur hjem herfra. Vi vinker til dem igen. Tak fordi I er der. Tak fordi I er med til at gøre en forskel. Det er vi rigtig, rigtig glade for. God tur hjem og god weekend. Tusind tak for den indsats, I alle sammen har lagt i dag. Før i dag. Planlægning, opstilling, oprydning senere. Alle de her ting. Madlavning. Den der smuk brand. Der var et lille ægte ildmoment lidt tidligere i dag. Men det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Tak på vegne af Falck, fordi at I gider at bruge en dag på det her for nogle børn, som i den grad har fået en på opleveren og kommet hjem med noget i rygsækken, som de kan se tilbage på i rigtig, rigtig mange dage og have en god fornemmelse i maven. Og det håber jeg også, I har. Tag hjem herfra i dag med en rigtig god fornemmelse i maven. I har gjort en forskel, en kæmpestor forskel. Ikke bare for det ene barn, men for hele deres familie, for deres søskende, for deres forældre. Så tusind tak for det. Og så vil jeg give ordet videre til Patrick. Det var brandmandsdag 10. gang. Det har været en speciel dag. Vi har prøvet at have regnvejr. Men som de beredskabsfaglige folk, vi alle sammen er, så gik det jo også fantastisk godt. Det startede i 2012 med, at der var 12 gæster. Frank startede det hele. Hvor han så er henne. Det her. Lige der. Du havde 12 gæster heroppe og viste et par brandbiler. Vi har i dag haft 100 børn op og 110 voksne. Og med de tal, jeg kan finde, så rammer vi 550 hjertebørn, der på 10 år har været op og oplevet lidt brandbil her på Langvang. Det er kæmpestort. Som arrangør, sammen med Frank og vores gode betjent Kim, har vi strukket en lille program sammen i år. Det er jo gået over al forventning. Vi vil gerne sige 1000 tak til alle sammen. Kim, du startede heroppe i nettet sammen med os. Som i byen, han sagde, at jeg sender bare lige en betjent. Det blev heldigvis dig. Det første, du sagde til mig i en telefon, det var, at jeg går lige ned til pigerne for at se, om jeg kan finde en børnevest. Det er jo fordi, din skudsikre vest, den var alt for stor til børn. Du lander heroppe i en patruljevogn, og så siger, har du nogle borer? Helst 3, for jeg har rigtig meget udstyr med. Jeg tror, du det år var den mand, der har mest at lave. For der var hele tiden tryk for dig. Men det fangede dig helt vildt. Så det var du med til. Så kom du lidt til skade, fordi du skulle være aktiv i din fritid, så du var ikke med sidste år. Så lovede du, at du skulle spare grøv i år. Det skal jeg da lidt sige med. Der var næsten flere politibiler end brandbiler. Men det var dig, Kim. Tak for kampen, Kim. Frank, du starter, fordi du vil give det her lidt tilbage til børneklubben. Det må man sige, du har gjort. Du har givet meget tilbage. Jeg sidder også i bestyrelsen i Midt. Når man har hørt børnene så sige en ting. Til at starte med, så var det bare, det var en fed dag. Til sidst på, så er det de her grønne mennesker her, der har været spændende. Kommer soldaterne, kommer soldaterne. Sidste år havde vi en diskussion, om vi skulle ændre det fra brandmandsdag til soldaterdag. Men vi mente, det var et uddannelsesområde for brandfolk, så I vandt altså ikke. I gør det pisse godt. Det gør du også, Frank. Du er lige en kamp midtvejs, hvor du overlod arrangøren til mig, fordi dit hoved det er fyldt på fronten derhjemme. Og det er jo det, vi alle sammen er så gode til, så hjælper vi jo hinanden. Og det gjorde vi også. Og vi fik stadigvæk arrangementer op, der er ovenud kæmpe store. Et tilfældigt opkald, også i 19, kommer jeg i kontakt med en eller anden næstkommanderende oppe i Aalborg. Han kunne godt lige sende en, så han sender en sergeant. Jeg tror faktisk, de var 2 det år. Der er 2'eren. Vi tog fuldstændig røven på os. Indtil videre, der var højdepunktet på brandmandsdag, det var at køre en ATV-tur. Og jeg kan huske, vores kære chef Henrik, han siger på en morgenbriefing, lad nu være med at køre stærkt. Så var TV2 Østjylland med. Filmer den her dreng, der kommer ind. Man kan se, at Henrik sidder og smiler i baggrunden, og drengen siger, han tog bare fuld gas om bagpå, det var så sejt. Og Henrik sidder og kigger op i luften og tænker, fuck, hvordan råder jeg mod af den her? Men det gik jo meget godt. Men ham her, Peter Thoren her, han spørger, om vi kan stoppe den her Piranha eller ATV her. Og jeg står sådan lidt og tænker, er du klar over, hvad du siger? Hvad er dit alternativ?
Så peger han over på Piranhaen, så hvis jeg nu giver alle børn en køretur, kan vi ikke prøve det? Og det gjorde vi jo så. Hvad har du været med 3 gange? 2 gange. Det er jo sådan set lykkedes ret godt for i mellemtiden. Så har vi Kim, han tjekkede jo lidt sidste år, så vi måtte jo have noget mere politi. Så vi kommer tilfældigvis til at spørge Søren Nebæk. Han var sådan set klar med nogle drenge. Så hvad har du med sidste år, Thomas? 10 mand eller sådan noget? De stillede i hvert fald ret talstærkt. Vi var faktisk lidt bange for, at der var flere soldater sidste år, end der var brandfolk, men I var jo fantastisk, og den der skide hi-fi der, den stjal lidt billedet sidste år. Men det viser jo bare, at de der soldater, I er pisse dygtige til det der. Vi er dybt taknemmelige for, at I gider at køre hernede en tur og lege lidt med os. Hvad kom jeg til? Ja, det var 3 kompagnier i UD, de var med et enkelt år også. De er lige nu lidt presset på grund af ham over østpå. Så de ville rigtig gerne være med. Jeg skulle faktisk hilse jer alle sammen fra kompagnichefen og sige, at næste år der kunne være Putin, han må væk, så kunne være, at han kunne komme. Torben, hvad har du taget billeder de sidste 7 år? 15.000? Det kan nok ikke gøre det. Nej. Det er under 1600 eller sådan et eller andet i dag. De 15.000 billeder plus du har taget, de gør en kæmpe forskel. Det gør det helt nemmere for mig, fordi jeg har billeder, når jeg skal bruge noget. Men jeg ved, at der er rigtig mange familier, der er rigtig glade for de her billeder her. Fordi så behøver de ikke selv at bruge tiden på det. Tak for dit kæmpe store arbejde. Fordi ikke nok med, at du går her en hel dag, du bruger også lige 3 dage på at redigere dem. Men ikke nok med det, Torben, så er du så heldig at bo med Jette. I har fandme hørt meget på mig. Også på mange af vores dumme idéer. Fordi I har været sådan lidt den her ekstra klods her, når jeg lige skulle vinde en idé. Så har jeg altid spurgt jer. Og hvor har I hørt på mange suk? Skal vi nu det? Men det er jo lykkes mange gange. Tak fordi I egentlig har givet lidt på mig. Det har været en fornøjelse. Søren, hvor gemmer du dig ind? Jeg har kørt for en time siden. Søren, du var med sidste år for første gang. Du var meget rørt, da du kørte herfra, kan jeg huske. Du startede med at sige til mig, at du kun gjorde det her for at give børnene en god dag. Det må man altså sige, du gør. Fordi nu er der ikke noget i brandmandsdag, men det leger vi lige der. Fordi det her prikken over i, det er altså dig, der har den. Du gør det så skide godt. Henrik han har altid været vores gode speaker, når han ikke lige har været i Frankrig med Pia, eller hvor I nu har været henne. Det har vi været taknemmelige for, men sidste år der var han netop i Frankrig, tror jeg, der var. Og så prøvede jeg at ringe til dig for at høre, hvad du skulle, og du ville heldigvis gerne komme og lege med. Vi snakkede sammen et par uger efter i Odense, hvor jeg faktisk fik det til at græde lidt, kan jeg huske. Fordi der blev du meget dybt rørt. Søren, det har været en kæmpe fornøjelse at have dig med, de her 2 gange her. Tak fordi jeg må. Selvfølgelig må du det. Og vi satser da også på, at du kommer igen næste år. Jeg håber, at du er selvskreven. Men vi kan jo ikke gøre det her, den her dag her, uden den aktør, som har ejendom. Så Henrik, du har jo også hjulpet en lille smule, også selvom du har siddet i Frankrig, eller hvor du nu har været henne med Pia. Nu får du selv vide, hvor jeg er indtil Og nu ligger brandmandsdagen midt i en feriesæson jo. Henrik, vi har været dybt taknemmelige over, at du altid har været klar med området. Du har også kommet med flere idéer. Allerførste gang du var med på selve dagen, der kan jeg huske, at du skal frem og vise en redningsvogn. Og du sidder ind til morgenmaden og siger, at der skal ikke klippes nogen biler. Jeg tror ikke engang klokken den er 10:30, før du kommer slæben med den første bildør. Jamen, vi skal jo lige prøve. Hadsundvej, de har også altid været klar, indholdsvis med Bjarne og med Brian som hjælp. Skulle vi mangle slag i flagstangen, så ringer vi bare til Brian. Bjarne sagde, det gør vi. Falk har været en kæmpe stor betydning i det her. Nu har vi jo nogle voksne mennesker, der sidder her ved bordet, også i noget varmt tøj. Så selvom de egentlig bare sidder og er klar på 1 minut i en brandbil, så kommer de også over og hygger med børnene. Det er fedt givet af det her. Kæmpe stor tak til Falk for at støtte så meget op om den her lille dag bare på 4 timer. Men havde det ikke været for Falk, kunne vi nok ikke holde. I hvert fald ikke heroppe. Og det giver bare en kæmpe stor kontrast, at vi er heroppe. Og vi har fundet ud af, selvom der er uddannelse, kan vi også være her. Fordi Falk er som den kæmpe virksomhed mega rummelig. Museet, John, du har jo troligt stillet op også, selvom du har været på Egeskov dagen inden.
og er kommet hjem sent. Så vi har jo den overbevisning om, at Tage han har flyttet Falkdagen, fordi brandmandsdag lå den her weekend, og du har brokket dig for meget. Det leger vi, du gør. Og Niels Henrik, du har jo også haft en lille finger med i spillet. Jeg kan huske sidste år, da du foreslog, at vi skulle blive brandfolken, og kiggede vi meget dybt i hinanden i øjnene og spurgte hinanden, at det her er egentlig en god idé. Men det blev vi enige om, det var. Og så kan jeg huske, du sagde, at vi er nok nødt til at udvælge, hvem vi bipper. Så kan de andre sidde klar i bilerne. Men det går jo meget godt. Børnene kan lide det her. Vi har nogle fantastiske sponsorer. Drejer sætter, jeg ved ikke hvor meget udstyr op til os, som børnene de kan prøve, fordi de har det i de små størrelser. Falk har sponsoreret, jeg ved ikke hvor meget. I år har vi Østifteren med, som har været med til de her malebøger, de her medaljerbørnene, de har fået i dag. Og for den sags skyld også, at Ole han kan stå der og lave fantastisk mad til os alle sammen. Det kan vi faktisk takke Carsten, der sidder nede bagved om, at han lige sagde, at det skal vi da støtte det her. Det er faktisk Carstens skyld, I får noget at spise. Det vi lige så han er nok den vigtigste mand i dag lige nu. Michelle, er du stadigvæk? Nej. Du takker ham alligevel. Danske Bank, der ringte til os og sagde, må vi lege med? Og jeg sagde, jamen vi skal væk være jo kunder, det er jo børn. Michelle er selv hjertemand. Han har et hjerteproblem selv, så han vil egentlig bare gerne støtte den. Så den her maskot her, der er ikke nogen af os, der gider stå i, fordi vi ved, hvor varm den er. Den møder han troligt op i og giver krammer og poser ud til børnene. Det er jo fantastisk at have det netværk i brandmandsdag, at vi egentlig bare kan ringe til en bankdirektør, så kommer han selv og arbejder. Det tror jeg, der er mange firmaer, der vil ønske. Så vil jeg slutte lidt af med at sige, de her 550 børn, det kan være lidt mere. Jeg har 2 år, hvor jeg mangler lidt tal. Dem kunne vi ikke have gjort uden jer. Så de frivillige her på Langvang, de laver mad lige nu. Kunne vi ikke have gjort uden jer. Det kæmpe store D-hold, vi egentlig har fra stationen, der troligt møder op i M2 hver år og hygger sig. Charlotte, Bjarne, Harry, Per. I ved alle sammen, hvem jeg er. Vi kan ikke gøre det her uden jer. Mig, Kim og Frank, vi kan planlægge nok så meget. Men der er ikke noget, der lykkes, medmindre I troligt møder op. Vi kommer glade hver søndag morgen, og så siger vi er klar. Det er så fantastisk. I går der havde jeg en ordentlig røvfuld piger op. Bamsehospitalet var op. Pigerne om bagved var op. Bage 20 kager. Det er jo altså også lige, man har et lille netværk for at bage nogle kager. Det er fedt, at I alle sammen gider at støtte op om det. Vi kunne ikke have gjort det uden jer. Og det er ikke engang for at underdrive, for det kunne vi ikke. Jeg kan sgu ikke være 10 steder på en gang. De her børn, der har en udfordring, der gør, at det er derfor, I skal være 2 år ved brandbilen for eksempel. Jamen, I er jo glade for det. I møder børnene med smil, og børnene de har en god dag. Og en mor, der kom og sagde til mig i dag, de har været i Djurs Sommerland i mandags. Der har de stået en halv time i kø ved hver. De har prøvet 6 ting. Og på en time heroppe, der har de prøvet det hele. Så kunne de starte turen forfra, for børnene de var ikke færdige. Det siger lidt om, at I sådan set er bedre end Djurs Sommerland. Det synes jeg, I skal huske på, når I går hjem. Det er fantastisk, det I gør. Så fra arrangørgruppens vejen, for undertegnet Kim, og så Franks vejen, der vil jeg gerne have lov at sige tusind tak. Det har været en udsøgt fornøjelse. Og så hils lige dem der derhjemme, og så sige, det er altså ikke for sjov, I er her søndag. Tak dem derhjemme, hvis ikke I er her nu. Tak for lån. Og så tænker jeg, Pernille, du vil sige noget. Ja, jeg hedder Pernille, og jeg er leder i Hjerteforeningen af det team, der har med frivillighed og med rådgivning at gøre, og jeg har fået lov til at også sige tak til jer. Og jeg har skrevet noget ned. Nå, det var så min søns Panda Marie, som har været oppe ved Bamselægen og blive undersøgt. Jeg har selvfølgelig den rigtige tale her. Så for mine børn, som selvom de ikke er hjertebørn, de har fået lov til at være med og opleve det hele også. Det er kæmpe stort. Men jeg er mega glad og beæret over at få lov at stå og sige tak til jer for en helt fantastisk brandmandsdag. Som Patrick sagde, det er jo 10. gang, I har gjort det. Vi var også med sidste år, og jeg synes igen i år, det har været en fuldstændig fantastisk stemning. Jeg tror, der er ret få arrangementer som det her, hvor man har det så blander sjov og alvor så godt og så fint, som virkelig er vigtigt, og er noget af det, som vi hele tiden balancerer faktisk i Hjerteforeningen.
I har været med til at give de her familier, hvor der er et barn, der har en hjertesygdom, give dem en rigtig fantastisk dag. Både børnene, også de søskende, som lever med, at der er en i familien, der har et hjertesygdom, og forældrene selvfølgelig. I Hjerteforeningen, der kæmper vi for liv uden hjertesygdom. Og det allerbedste ville jo selvfølgelig være, hvis der ikke var nogen børn overhovedet, der fik en hjertesygdom. Men det kan vi desværre ikke rigtig påvirke, fordi at det er faktisk den hyppigste fødselsdefekt. Der er 500 børn om året, der fødes med en hjertesygdom. Så det, når nu vi ikke kan undgå det helt, så det vi så arbejder for hver dag, og som I er med til at understøtte med den her dag, det er jo, at man så får den bedste livskvalitet som muligt som familie. Fordi det er jo simpelthen så vigtigt, når man lever, både som den, der har sygdommen, men også som dem, der er. Og vi ved jo, det rammer hele familien. Så det er det, I har været med til. Faktisk en ret stor vision om liv uden hjertesygdom, hvor hjertesygdom fylder mindst muligt. Fordi for de her familier, der kan hverdagen, den kan jo godt være præget af medicin og lægebesøg og begrænsninger og sygehuse og sådan noget. Og det fylder jo selvfølgelig rigtig meget. Så det at få sådan et frirum, som I har givet dem i dag, hvor man tænker på alt muligt andet, der er sjov og ballade og alle mulige spændende oplevelser, det ved vi betyder rigtig, rigtig meget for familierne. Så det skal I have kæmpe stor tak for, at I har været med til at give dem. Der er jo faktisk også mange af børnene, som har været her i dag, som allerede har ret meget erfaring, og mere end mange af os andre måske, med sygehusvæsenet og med blå blink og med akutte situationer. Og jeg tror, at det her med, at de kan komme på en fredelig dag og se de blå blink og møde jer, der er, hvad jeres funktion nu end er, der er i det akutte. En dag, hvor det går godt, og hvor der ikke er grund til at være bekymret. Det tror jeg faktisk betyder rigtig, rigtig meget for dem. Og få afmystificeret og afdramatiseret noget af det, som de måske har været igennem. Få lov til at se de forskellige instrumenter inde i ambulancen, og få lov til at se sprøjterne og vendflonden nede ved bamselægen og alle de her ting, når det er fredstid. Det kan man sige. Det tror jeg betyder rigtig meget. Jeg tror også, det betyder noget for de søskende, som måske har set deres, eller ved, at deres søskende har været igennem sådan nogle ting. Så jeg tror og håber, at det kunne gøre det bare en lille smule mere trygt næste gang, at den familie skal igennem og møde det her akutte system. Så det har I været med til at give dem, og så er der ikke nogen tvivl om, at I har givet dem en fuldstændig fantastisk dag med masser af oplevelser, som de kan prale af i morgen, når de skal i børnehave og i skole. Og give dem noget helt særligt, fordi at normalt så det der med at have en hjertediagnose, det er måske ikke, kan man sige, det fede fællesskab at være en del af, men det kan det jo blive på den her måde, at man også får adgang til nogle rigtig gode oplevelser, som følger med, og et unikt fællesskab. Vi ved fra vores børneklubber, at det betyder rigtig meget at møde andre familier, som er i samme situation, og andre børn, som har det samme ar, eller har været igennem nogle af de samme ting. Og det har I givet dem, og så har I givet alle de her historier, de kan prale af i morgen, om at de har været ude og køre, og de har prøvet at slukke en brand, og de har brugt alt pulveret op og det hele. Så det tror jeg er rigtig vigtigt. Det som når man kommer her på sådan en dag, så virker det jo bare mega nemt. Altså, det hele kører, der er styr på alting, alle har overskud og smiler, der er styr på sikkerhed, på program, på speaks, på sponsorer, på udstyr, på forplejning og det hele. Det man ikke ser ved første øjekast, det er alle de kræfter, der ligger bag at få sådan en dag her til at spille. Det ser så super let ud, men det kræver vildt mange timer. Og på vegne af Hjerteforeningen, så kunne jeg godt tænke mig at give en særlig tak til Katja og til Frank og resten af sådan den helt nære arrangørgruppe, fordi I har lagt et kæmpe stykke arbejde. Så jeg synes, at vi lige skal give dem en kæmpe stor hånd. Hjerteforening af, at der er frivillige som jer, både den helt nære kernearrangørgruppen, men også alle jer andre, der kommer og bakker op om sådan en dag, ellers kunne vi aldrig nogensinde lykkes med at holde det. Så det skal I have kæmpe stor tak for jeres indsats. Jeg synes, man har kunne mærke, når jeg har været rundt, det har ikke bare været noget, I sådan, har gjort, fordi der er en eller anden overordnet, der har sagt, at det skulle I. Jeg har gjort det med passion og med jeg har set, hvordan I har fortalt børnene på hver deres niveau, hvor meget alvor skal jeg lægge ind i den her forklaring, hvordan skal vi få fortalt om det her, som jo både er sjov og spas og grej, men jo også har en alvorlig side. Det synes jeg er imponerende, og man har virkelig kunne mærke, at I synes, det har været sjovt og fedt at være her.
Så kæmpe stort tak vil jeg gerne sige på vegne af hele Hjerteforeningen. Det har været et fantastisk 10-årsjubilæum. Jeg håber, I er mega stolte af det. Og jeg skal da også afsløre, jeg håber måske, der kommer en 11. gang også, men det skal vi jo se, om der er nogen af jer, der gider at bakke op om det, om der er kræfter i det til at holde det en gang til. Det har i hvert fald været fuldstændig fantastisk, så kæmpe stort tak for det. Så giver lige selv en hånd.